Og nu skal vi så ind i teltet i cirkustelt. Hvad? Jeg var hesten fra sidst. Det er en hest. Det er et føl. Det er en heste. Det er meget dødt og blodigt føl, det der. Klap en gang, så vi kan synkronisere lyden på begge dele. Det var godt klap. Det var godt klap. Jeg plejer at klappe sådan her. Nå. Jamen, jeg synes da lige, du skal fortælle, hvad det er, folk kommer til at se. Hallej! Jeg er gået fra der, faktisk. Ja, det var tæt på. Jeg skal spille det her... Lidt længere ned. Vi er herovre. Sådan. Lidt længere ned med hagen. Det gør du med mig altid, så kan du, det kan du lære. Kan du kan jo ikke se, at jeg sidder her og blinker frustrerende af dig, din klovn lot. Jeg skal... Den er også ned. Jo. Jeg skal spille Affected The Horror Experience. Det er med i titlen forresten. Og det er sådan et skræmmespil, som... er lavet til Oculus Rift. Altså det er lavet decideret til det. Oculus Rift, det er den her kasse, jeg har på, som er et virtual reality 3D gaming headset. Ja. Ja. Det er fordi, jeg har øvet mig. Jeg har gået til det. Og det gør, at jeg kan se ting sådan i 3D, og så man har lyst til at række ud efter det. Det er faktisk som ens eget syn, faktisk. Ja, det er faktisk som... Så ægte det kan være næsten. Hvad han sagde. Ja. Og vi bruger controller, fordi det er nemmere, for jeg kan ikke se noget. Det har jeg jo slet ikke set endnu, det her. Hvorfor står jeg på en trappe ved et vindue, og så er der ingenting dernede? Det er sgu da mærkeligt. Nå, men det vil jeg prøve. Og jeg er ikke så let at skræmme, når man ser film, når jeg ser film og sådan noget, så derfor så det her. Lad os se, om det er noget, der kan skræmme mig så. Det tror jeg. Tror du det? Ja. Hvad tror du, friend? Jeg tror, at du vil blive okay skræmt. Okay skræmt? Ja, sådan på en skala fra 1 til 10, så omkring 45. Mm. Og jeg har sagt 57. Har vi nogle voksenblæger med? Sådan, ja, Nå, jeg skal have en controller, fordi at man kan styre den med PlayStation-controller. Og det er den nemmeste, der er. Ja. Og så skal jeg kigge på... Ja, det er den her, The Carnival. Det skulle være den, den mest skræmmende. Wow, shit. Det er allerede skræmmende, inden du kom ind, eller hvad? Sådan der. Nej, det er fordi, man kan indstille, kalibrere den her, sådan at når jeg kigger lige ud, så er det også livet. Det er fordi, jeg kan jo kigge rundt. Ja. Nå, og jeg skal kigge på den der. Faktisk, så skal jeg lige. Det var sjovt, det der. Det skal I lige have med. Jeg ved jo, der er et bord her. Derfor lagde jeg controlleren der, men jeg blev lige bekymret, for når jeg kigger ned, så er der ikke noget der. Der er hul. Og det er altså den effekt, det her det har, folkens. Det... Sådan fint. Ja, det gør den, tror jeg. Nu stiger jeg på den. Og så kommer der... Så går det der gardin, det går fra. Det er der. Lad være med at drille. Vi kan godt se det, Pak. Vi lader som om, vi føler med dig. Mm. Ding! Der kommer lavatoren! Ja, der kommer. Yes. Det er også mærkeligt, at der svæver sådan en stol deroppe, faktisk. Fuck, du peger, og jeg kigger. Jeg kan jo ikke se skoen, altså. Ah! Sådan, så er vi i elevatoren. Du. Sidder du og synger for ikke at blive skræmt? Ja. Jeg klikker på knapperne her. Au. Fordi... Jeg er bare tekst. Warning! Do not enter this experiment... Hvad står der? Lightly. Lightly? Oh. Yeah. Do not play alone. Okay, vi er med dig. If you feel unwell, ja. If you feel unwell, så resten må du ikke læse. Nej, farvel. Pling! What the hell? Calibration complete. Men Pag, jeg vil godt sige, hvis du slår mig i hovedet, så bliver jeg sur. du kan højst få en albue. Ja, okay. Jeg rykker lige lidt tilbage, jeg tror. Hvad fanden er det der? Er det... Når det er udenfor? Åh... Oh.
Så okay, jeg har en lommelygte. Eller en pandelampe. Hvorfor et skilt? Lige nede. Wall of death. Death. Nå ja, det kan man ikke. Det kan man ikke endnu. Først på den nye. Ja, nå. Anyways, jeg kunne ikke lige se, hvad der ellers stod. Der står... Hotdogs. Hotdogs. Get your hearty hotdogs here. They are surely hot and made entirely out of... Dogs. Puh. Ja. Cirkus. This way. Han ser glad ud. Det kan vi godt. Vi kan godt lide glad. Ty, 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 ty. Han er stadig glad. Med lidt blod i hovedet ser det ud til. Bildæk. Nå, men hvis vi skal... Hvis vi skal i cirkus, det, vel, det, skulle, det plejer da at være hyggeligt, så... jeg ved ikke helt, om... Jamen, jeg kan lide omgivelserne, så... Hvem fanden... Nu har jeg ikke selv prøvet det, men jeg synes... Altså, bare det, jeg kan se... Det er stemning. Ja, men hvorfor brænder de ting af? Det er jo et cirkus. Jo. Er det alle de døde cirkusdyr, eller de skræmte gæster? This way! Men det ser ret godt ud. Det ser virkelig godt ud. Fugleskærmen ser ret dårligt. Okay, det ser faktisk rigtig godt. Altså sådan, jeg kan se fugerne i væggen. Når jeg kigger ned, så kan jeg se, hvad hedder det, teksturen på, på gulvet. Det lyser mere med en oplevelse. Ja, det synes jeg også lige. Ja, men det ser ikke så godt ud på fugleskærmen, hvad gør i oplevelsen. Nej, det gør det fandme ikke. Sikkert. Det. Men ja, der er, altså, der er tekstur. Det er som om, jeg har lyst til sådan at tage min hånd og sådan køre hen ad væggen for at røre ved den. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at røre ved ting med tekstur. Hvad er det? Ja. Ja, jeg er sikker på, at kameraet godt kan lide at blive rørt ved også. Ja, det kan det ikke. Det er det glad med. Ja. Wow! Hvad nu? Hvad var det? Jamen, det var bare den lyd, der kom. I kan jo ikke for fanden ikke høre. Og så lige pludselig kom der bare lys derovre. Og jeg stod lige og tænkte sådan, nej, der er masser af lys, her kan der jo ikke ske noget, altså, her kan der ikke ske noget, og så klik, og så pff, og så... Der er en eller anden, der banker med en øks derovre. Lad det være med det, mand! Hvad fanden? Nå, så det var bare brænde, de brændte. Okay, det er fint nok. Hvad er det her for noget? Nå, det er sådan en vending machine. Ting. Er det her cirkusteltet? En trailervogn? Jesus. Ja, hvor meget hyggeligt er det. Meget hyggeligt. Wow! Seriously. Hvem fanden har så noget hængende ind i deres trailer? Wow! Åh, nej, det føles virkelig ulækkert, for han vipper med vognen. Det var mærkeligt. Og så grinede han også af mig. What the hell? Kan en dude gøre det her? Kan... Det var en meget stærk dude, så... Hvor er min fucking pandelampe henne? Hold da kæft, mand! Hvad laver jeg? Det er jo pissefarligt! Ja, okay. Jeg skulle lige have brændt håret. Ja, jeg skulle lige... Åh, man kan også løbe. Vi skal hurtigere frem. Wow.
Okay. Du er ved at smide headsetter helt ud. Ja, det skal lige... Jeg bliver nødt til at kigge op jo, for at finde ud af, om der lige pludselig falder ting ned i hovedet på mig. Carnival. Okay, ja, det havde jeg gættet lidt af. Carnival, er det kun cirkus, eller er det en forlystelsespark? Jeg tror, det er begge det. Der er også cirkus i. Fordi circus hedder jo circus. Altså, cirkus hedder jo circus. Carnival, det må være sådan en forlystelsespark. Så. Hey, nu får min pandelygte igen. Der er noget derovre. Oh, der er lige færdig at drikke mig i håret. Ja, så må du bare passe på, jo. Den er lige at flytte mig. Hvorfor kan den ikke lyse godt nok derovre? Wow. Ej, det var dumt. Sådan der, ja. Hvad fanden sker der? Hvad laver han? Det er en hest, mand! Det står... Heste spiser... den er ret farlig. Der er huller i. Det var da en psykopat hest. Den gider jeg ikke at lege med. Wow! Og grunden til nok ikke, den der elefant, den står og griner af mig meget uhyggeligt. Det er nok derfor, jeg får lidt chok en gang. En lille smule, som I ikke kan forstå. Jeg er rundt omkring mig, fordi I kan jo ikke høre lydene. Jamen, det giver mig da virkelig meget lyst til at gå videre, det der. Hvor fanden blev den af? Nej, der kan man ikke gå op. Det var da sådan en skam. Mere hotdogs. Det blev jo lavet sidst. Det var jo sidste gang. Jeg er jo på døren. Okay, så nu skal vi til at indenfor i et eller andet sted, ser det ud til. Man bliver ret godt guidet. Faktisk, til hvad man skal. Man kan ikke rigtig gå så meget forkert. Jeg bliver lige nødt til at gå herhen. Hold da kæft, en følelse, mand. Så snor det hele bare rundt. Det her, det kan min balancenerve og sådan noget ikke holde til. Og så er jeg okay, jeg har den anden vej. Jamen, det er da fedt, mand. Hvorfor sidder jeg og mister balancen? Jeg vil oprigtigt. Det er ikke pis. Det er ikke for sjov. Det gjorde jeg. Jeg kan også se, at du holder det på skrå, når du går igen. Altså, er det et spil, hvor det gælder om at blive forskrækket eller at brække sig af det her? Det vil jeg gerne vide sådan på forhånd, faktisk. Det kunne de godt have skrevet i beskrivelsen. Jeg kan ikke lide at gå rundt her. Det er ikke sjovt. Hvad siger du? Du er meget stille. Jamen, det er fordi, jeg kan ikke lide at gå her. Der var en skraldespand, og den sagde en lyd. Jeg ved ikke. Hvad siger en skraldespand da? Piv! For satan i helvede, mand. Det var ikke sjovt.
Og den er ikke engang slut endnu, altså. What the hell, lorte fed elefant, man. Og nu skal vi så ind i teltet, i cirkustelt. Hvad? Jeg var hesten fra sidst. Ja, det er en hest. Det er et føl. Det er en hest. Det er meget dødt og blodigt føl, det der. Okay. Jeg ser ting, der bevæger sig og sådan noget. Jeg ved ikke, om det var det, for nu kommer der cirkusmusik. What the hell? No way. Okay. Okay, mission accomplished, spil. Du kunne skræmme mig. Det var dog helt sindssygt. Nu ved jeg lige pludselig, hvordan nogle af de tøser, man har siddet og holdt om i sofaen, føler det, hvor man sidder og tænker, hvad fanden bliver du så bange for? Men hvis det er samme følelse, de har siddet med, som jeg lige har været udsat for, så forstår jeg fandeme godt deres reaktion. Mit navn er PacManiac.dk, det her det var Monster Gaming. Tak fordi I kiggede med. Whew!